Nå, hvor er I henne? Hej. Goddag. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Jeg er over ved det. Rosa. Nå, vi er derovre. Vi har løbet hver vores retning. Jeg løber med at se. Rosa, vent lidt. Vent på os. Rosa. Okay, alle vi mødes over se. Og yes, jeg har ikke lag endnu. Åh, der kommer en bag. Der kommer en bag. Æd en granat. Ja, den er herovre. Herovre i det der bygning der. Han er der. Han er død. Han er død. Okay. Oj, så kommer der en ny. Over ved den der bygning der. Ja. Hej Kruse. Ja. Kasper. Kom med. Op gør det der. Jeg render altså. Okay. Kruse, du er en af dem, der skal løbe bag, altså for du er sniper. Og læs lige en liv. Position cleared and under control. Det er vores egen, det der. Nå, hey, det er over. Jeg skal altså lige have nogle liv sådan. I skal bare hurtigt sige til, hvis der er nogen af jer, der dør, så kommer jeg med min defibrillator. Det er tæt. Så kom herover. Eller gå ind i bygningen. Gå ind i bygningen, der hvor Kruse er. Skål, kommer ind. Shit, der var også Pis. hele dæk, lol. Nå, Okay, det var godt. super. Hey, der er nogen Okay. Vi skal have kontrol over A igen. På vej. Jeg er på vej over mod A. Hvad med skål? Åh! Godt. Okay, vi skal have oversigtstid. Ja, jeg lægger nu lige herovre for mig. Over here! I got ammo! Dammit. Der er en, der er 7 liv tilbage. Enemy infantry spotted! Hvorhen? Over ved A. Sådan lidt mod D, tror jeg, der. I den retning. Tror jeg tæt på at være derovre igen. Jo, så det skal herovre. Derovre på det der, over på den der parkeringshus der. Hvor er I henne? Vej over mod den der parkeringshus. Parkeringshuset. Ja, det kunne jeg også lige så finde ud af, hvor det er. Der, parkeringshus. Over bag ved parkeringshuset. Ui. Jeg tog ham der. Ui, fuck, der er mange deroppe. Shit, der er mange deroppe. Ja. Fuck, jeg kan ikke ramme, mand. Det lægger helt sindssygt for mig lige nu. Og jeg prøver lige at gå ud og tjekke min bil på optys igen. Ved I hvad jeg lige har indset? Du er på deres hold.